20 år efter han nødlandede sit passagerfly uden for Stockholm, føler kaptajnen Stefan Rasmussen sig nu endelig renset for mistanke om egen skyld i denne her ulykke. Det skyldes et nyt dokumentarprogram fra tv-kanalen National Geographic. Programmet slår fast, at ulykken skyldes et nyinstalleret elektronisk system på flyet. Et system, som Stefan Rasmussen og de andre piloter intet havde fået at vide om. En rekonstruktion af de dramatiske minutter kort efter starten fra Stockholm. Which would you go? Just 3,200 feet above the ground, the emergency escalates. The right engine quits. When we have flown a little over 1 minute, the right engine just went down. Stefan Rasmussen var kaptajnen, der heldemodigt landede flyet i en skov og reddede livet for de 129 ombord. Det er måske kun én pilot ud af en million, der får lov til at vise, hvad han formår én gang. Men snart efter gik rygterne om, at Rasmussen selv var en del af skylden. Så har det jo også været noget med at betvivle mine evner, og det var jo slet ikke mig, der fløj flyet og så videre og så videre. Flyet fik is i motorerne, efter at det var lettet fra Arlanda. Det var problematisk, men endnu mere problematisk blev det, da Rasmussen tog farten af flyet for at lande det, og motorerne pludselig af sig selv satte farten op. Det skyldes et system, der hedder ATR. Det modarbejdede med andre ord de to i cockpittet. Besætningen anede intet om, at systemet ATR var monteret i flyet. We are not able to maintain 2,000 feet. We are descending. Det er jo noget mærkeligt noget, at vi sidder der og skal arbejde med noget, som vi ikke kender noget til. ATR-delen var med i havarirapporten, men efter Rasmussens opfattelse blev det underspillet. At der var der kræfter, der ikke var så interesseret i at have det her i havarirapporten. De kræfter var blandt andet kolleger, siger han. Med dokumentaren fra National Geographic føler den pensionerede kaptajn sig endeligt renset for mistanke. Og programmets konklusion er klar. Havde det system ikke været der, havde der ikke været nogen hændelse. Jeg er en lette mand, fordi at alt det fnider, der har været omkring tingene, det er ligesom om, at nu stopper vi det. Stefan Rasmussen har ikke siddet i et cockpit siden den dag i 1991. Nu står den på musik, og snart udgiver han en CD. Og så er det blevet tid til...